hedder Jakob. Jeg har skrevet en novelle, der hedder Endnu en dag. Og den handler om at slå mega mange svin ihjel. Men den handler måske, jeg tror den handler mest om at slå tiden ihjel. Hej, jeg har skrevet en novelle om at opgive sin søvn for minderne. Men i virkeligheden. Det tager rigtig lang tid at skrive en novelle. Længere tid, end det tager at læse den. Men det, der nok tager længst tid, det kan være at forstå. God læselyst.